Kom nu, slip dine lænker. Kom nu, der vej selv for dig. Måden som du tænker. Kom nu, kom nu. Hvem er du? Så kom, men når først du slås, kan du aldrig gøre det om. Og som om du ikke føler dig tom, når du sidder i retten og venter på din dom. Er du bange for dine venner, synes du en svans? Det er lige meget om du hedder Hassan eller Hans. For alt blod er rødt, når det flyder. Og så er der ingen, der kan bruge gangster-attituder. Fat nu, at det er spild af tid. Og rende rundt og spille stor og være paranoid. Alle børn husker legepladsens gynger. Det er derfor alle sammen synger. Kom nu, slip dine lænker. Kom nu, der findes en udvej selv for dig. Måden som du tænker. Kom nu, kom nu. Tænder for min radio og hører en stemme sige: Pigebande tæsker uskyldig ung pige. For hvad? En grund, nytteløst. Et samfund uden grænser, grænseløst. Tænder for mit fjernsyn, dårlige nyheder. Tør næsten ikke se, hvad TV-avisen byder. For voldtægt til en ond klik. Slået ihjel for at kaste det forkerte blik. Kan ikke længere lade som ingenting. Et råb, et skrig til en hel befolkning. Et samfund, der er paranoid. Så tag min hånd og lad os bygge os et bedre fremtid. Kom nu, slip dine lænker. Kom nu, der findes en udvej selv for dig. Måden som du tænker. Kom nu, kom nu. Ja, kom nu, mand. Rasmus, Ahmed og mig har 3 forskellige farver, 3 forskellige kulturer med en din til fælles. Vi har alle et hjerte, og vi vil gerne hjælpes. Et team på budskab, som bare skal fortælles. Du ved,